Projekt Hovedsagen for unge i Region Syddanmark. Sammen om neurorehabilitering. Et tilbud til unge mellem 15 og 30 år, som har været udsat for en ulykke eller sygdom, som kan have påvirket hjernen. Hej, jeg hedder Jonas, og jeg vil fortælle dig lidt om Projekt Hovedsagen for unge i Region Syddanmark. Projektet er et tilbud til dig, som har haft en sygdom eller været ude for en ulykke, som kan have påvirket hjernen. Når du er blevet udskrevet fra hospitalet og hverdagen melder sig, kan du opleve nye symptomer og udfordringer, som måske betyder, at du har brug for anden eller mere genoptræning eller støtte, end det så ud til, da du blev udskrevet. Hovedsagen for unge giver et grundigt tjek til dig, der har oplevet ulykke med slag mod hovedet, hvor der er tale om mere end en hjernerystelse, betændelse i hjernen eller hinderne omkring hjernen, hjernesvulst, hjerneblødning eller blodprop i hjernen, hjerneskade af anden årsag. Måske du kan genkende nogle af følgende symptomer. Træthed og manglende overskud i hverdagen, svært ved at være sammen med mange mennesker, problemer med at huske, ændret humør, problemer med at koncentrere dig og dårlig balance. Disse symptomer kan være tegn på en påvirkning af hjernen, og det er her Projekt Hovedsagen for unge i Region Syddanmark kommer ind i billedet. Projektet er et tilbud om undersøgelse og vurdering af dine ressourcer og vanskeligheder efter sygdom eller ulykke, udover de tilbud om træning og rehabilitering, du har fået af din læge, sygehuset eller din kommune. Vi kan nemlig sammen med dig og eventuelle pårørende finde ud af, om dine symptomer hænger sammen med ulykken eller sygdommen, og derved finde ud af, hvilken støtte du eventuelt har brug for. Vi står for undersøgelse og udredning, men ikke for selve træningen og behandlingen. Lad os se på 2 eksempler. Jakob har været ude for en trafikulykke for et halvt år siden, hvor han blandt andet slog sit hoved. Siden ulykken har han tit hovedpine og svimmel, og nogle gange har han svært ved at styre sine ben. Derfor må han ofte holde pauser og stå ude på sidelinjen under træningen. Anja fik meningitis som 10-årig, og hun har siden været plaget af træthed. Hun kan også have svært ved at overskue de daglige gøremål, og må tit melde fra over for veninderne, fordi hun ikke orker noget. I det daglige får hun stor hjælp af sine forældre. Jakob har besluttet, at han ikke vil stå ude på sidelinjen mere, og han har fået tid hos kommunens hjerneskadekoordinator, som henviser ham til Projekt Hovedsagen for unge i Region Syddanmark. Anja går til sin læge for at høre, om der kan gøres noget ved trætheden og det manglende overskud. Hun vil gerne flytte hjemmefra og er bekymret for, om hun kan klare det. Lægen vurderer, at Projekt Hovedsagen for unge i Region Syddanmark lige er noget for Anja. Hvis du opfylder betingelserne for at komme med i projektet, indkalder vi dig til en startsamtale med vores specialistteam, som består af en neurolog, en neuropsykolog, en fysioterapeut, en ergoterapeut, en socialrådgiver, og herefter bliver du grundigt undersøgt af vores specialister. Hvis du har mulighed for det, opfordrer vi dig til at tage en pårørende med til alle samtaler og undersøgelser. Efter aftale med dig inviterer vi relevante personer, som har betydning for dit videre forløb, til at deltage sammen med dig i et rehabiliteringsmøde. Det kan fx være hjerneskadekoordinator, sagsbehandler, studievejleder eller din læge. På mødet fortæller specialistteamet, hvad undersøgelserne har vist. Med udgangspunkt i dine mål og behov taler vi om, hvad der skal til, for at du kan komme videre med din rehabilitering. Jakob vil f.eks. have god nytte af fysisk genoptræning, og derfor aftales det på rehabiliteringsmødet, at kommunen tilbyder den videre træning. Anja har et ønske om at flytte hjemmefra, så for hende handler det om at få hjælp til at planlægge sin hverdag, så hun har overskud til de aktiviteter, som er vigtige for hende. Det kan f.eks. være i form af en ugeplan, lavet i samarbejde med kommunens hjerneskadekoordinator eller ergoterapeut. Vi mødes igen senest et år efter, for at følge op på, hvordan det går. Har du spørgsmål, kan du kontakte os på telefonnummer 40 17 05 83. Du kan også læse mere på projektets hjemmeside www.regionsyddanmark.dk/hovedsagen for unge.